Og velkommen til Falster Golfklub. En dejlig og smuk bane. Min hjemmebane. Det er en svær golfbane. I dag skal vi lave lidt course management, hvor jeg prøver at guide jer igennem banen på bedst mulig måde. Jeg spiller selvfølgelig ud fra mine forudsætninger, men vil også komme med gode forslag til, hvordan I skal spille banen. Vi starter ned på hul 1 bag ved klubhuset. Så står vi så på hul 1 her på Falster Golfklub. Et dejligt åbningshul, hvor vi starter lidt ude i det åbne her. Midtvejs på hullet går vi så ind i skoven. Et virkelig flot åbningshul her. Hullet er et dogleg højre hul, så tanken er, for at åbne op til mit andet slag, så vil jeg gerne slå bolden over til venstre i fairway, også for at undgå problemerne i højre. Derfor har jeg tiet op her i højre side. Jeg har taget min hybrid, og det er lidt med tanke på, hvis jeg nu skulle tabe min bold til højre, så når jeg ikke problemerne, og så kan vi spille videre, selvom vi så kommer til at ligge lidt bag det træ, der nu engang er. Lad os se, om vi ikke kan få lagt den over i venstre side i fairway, så vi har det optimale slag ind mod green. Et rigtig lækker slag. Ned langs med venstre siden. Lad os se, om vi ikke når ned helt ned i bunden, så har vi omkring 110 til forkant. Godt åbningsslag. Ja, jeg fik lagt den godt i venstre. Desværre ikke på fairway, lige ude i roffen i venstre side. Jeg har stadigvæk fri bane til hullet, så der er lagt op til, at jeg godt kan slå den tæt på pinden. 132 meter. Jeg har valgt lidt mere, når man ligger i roffen, så får vi ikke lige så meget spin på. Ergo vil min bold flyve lidt længere, end den gør normalt. Så derfor har jeg valgt mit 9'er. Se om længden er rigtig. Ja, jeg fik lagt mig her en 7 meter fra hullet. Rimelig godt slag, lige kort af pinden. Godt tilfredsstillende for mig. Nu er jeg jo en af dem, der bruger stregen på bolden til at sigte med. Og lige her, ud efter erfaring, så tænker jeg, at den her bold, den skal placeres, eller jeg skal sigte lige på højre side af hullet. Det vil jeg så gøre nu. Det var ikke meget hældning, men den ligger tæt nok på til min par. Videre til næste. Så er vi på hul 2. Falster Golfklub. Nu er vi virkelig kommet ind i skoven. Et meget smukt par 3 hul, vi har her. Allerede hul 2, så begynder vi at gå ind i skoven. Det er vigtigt, fordi nu kommer vi ind i skoven, der er meget lukket herinde, så er det vigtigt, når man går ned af hul 1, når man er ude i det åbne, at man mærker efter, hvor vinden kommer fra. Mærker jeg efter, at vinden var en lille smule med mig på hul 1, ergo her på hul 2, som er modsat, så har vi lidt modvind. Og der vælger jeg altså et jern, hvor jeg slår, eller hvad kan man sige, jeg vælger et jern ekstra, fordi jeg ved, der er modvind. Det mærkes ikke, men det ved vi, der er. Som man kan se, jeg ved ikke, om man kan se det på billedet, men pinden er gemt rigtig godt væk over i højre. Over bag ved bunkerne og træerne. Så her der spiller vi altså sikkert. Vi spiller ned midt i green, så tager vi på det derfra. Godt valg af jern. Bolden som sagt lagt lige midt i green. Nu har vi vel en 5-6 meter pot for bøgen. Ja, en 5-6 meter var måske lige lidt overdrevet, men det kan vi jo godt lide som golfspiller. Det er jo lidt af det at fiske. Men jeg har vel fået mig et 10 meter pot her for bøgen på 2. Der er ikke så meget hældning på den.
tanke er, at jeg vil sigte en lille smule til venstre på hullet, så er der gode chancer for, at den her nok skal gå i hullet. Vi tager lige fladet op. Det skal man jo trods alt. Aggressivt. Men vi rydder godt op. Lad os gå videre til hul 3. Ja, så er vi kommet på hul 3 på Falster Golf Club. Endnu et af de her smukke skovbanehuller, hvor vi et par femhul. Vi har dogleg højre, en bunker, der ligger 207 meter ude i højre side. I den her vind, en lille medvind, der kan jeg nå green i 2, og derfor så har jeg tænkt mig at tage chancen og slå over den her bunker. Slår jeg over den her bunker, så vil jeg gætte på, at vi har omkring 180 meter ind. Så skulle vi jo gerne kunne komme på i 2. Forslaget til de fleste golfspillere er at spille venstre om bunkeren ud mod de to døde træer ude i enden. Det er det rigtige sigte. Der åbner man op til hullet, og så kan vi spille den derfra. Nu prøver jeg at tage chancen og spille hen over bunkeren. Jeg har tiet op en lille smule i venstre side af tisted af samme årsag. Så håber jeg også, at jeg kan slå en lille fade, altså en lille drej mod højre. En god fade, lige venstre om bunkeren, tror stadigvæk, jeg nemt kan nå den i 2. Ja, så fik vi lagt os 220 meter fra fladet, omkring 210 meter til forkant af green. Jeg har valgt min hybrid, og tænker, at i den vind, jeg har her, en lille medvind, jamen, der kan jeg godt nå green med det. Pinden er sat tæt på venstre bunker, venstre green bunker. Det er ikke en god idé at blive for grådig at slå efter fladet. Slå efter midt green, så vi har en god chance. Eller godt eagle putt, men føler os sikre på, at vi ikke slår i bunker. Ja, ved I hvad? Det kan ikke gøres meget bedre. Den ligger lige midt på green. God chance for eagle. Ja, tredje slaget på et par femhul. Eagle putt. Der er en lille smule fald mod venstre, så jeg har legnet min bold op, sådan så jeg sigter en lille smule til højre for hullet. Det er klart, på et 20 meter putt, som vi står overfor her, der vil mit fokus mest være på hastigheden, så vi kan få vores to putt og vores sikre bøde. Det ville da være dejligt, hvis den gik i, men fokus er på hastigheden. Altid en god idé lige at kigge hen på hullet, for at give sig en fornemmelse af, hvor langt det er. Ja. Lidt mere hældning, end jeg så.
Bum. Birdie. Så er vi på hul 4. Et af de smallere huller på, på foreni. Vi har en fairway, der hælder meget mod højre, så det, og det gør hullet endnu smallere, for bolden vil hoppe mod højre i de fleste tilfælde. Længde er ikke altid. Hullet er omkring 320 meter, så jeg har valgt ikke at slå driver eller køle ud, fordi der er bare for smalt. Og hellere være i fairway, end satse med driveren og så ryge i skoven. Jeg har valgt mit firehjern, og det har jeg gjort, fordi at omkring en 220 meter, der snæver fairway ind. Der er træer i højre, der er træer i venstre. Hvis jeg slår mit firehjern, så kan jeg ikke nå de træer, eller deroppe, hvor fairway snæver ind. Min tanke, i og med at der er noget hældning mod højre, så er min tanke herfra, at jeg prøver at slå en draw, altså en bold, der drejer en lille smule ind i fairway, en bold, der drejer fra højre mod venstre ind i fairway, så kan det være, at vi nemmere kan holde fairway. En dejlig draw ud i fairway. Vi spiller åbenbart fairway golf i dag. Lad os gå op og se, om vi ikke kan få bolden tæt på til endnu en birdie. Ja, anden slag her på hul 4. 124 meter til pinden. De har været lidt frække at sætte den helt over i højre side. Igen, så falder green også mod højre her. Så vigtigt for mig, at jeg holder med venstre om pinden, så vi er sikre på, at vi ikke falder ud til højre for os. Så får vi et svært indspil. Hold jer til venstre for pinden her. Altid til venstre for pinden på hul 4. Der er en lille smule modvind. Normalt så 124 meter vil være omkring et 9-jern for mit vedkommende. I og med der er modvind, og jeg slår mit 9-jern, slår hårdt til mit 9-jern, så vil jeg miste kontrollen. Jeg tager et 8-jern, så jeg kan slå lidt blødere til den. Fjerne en lille smule spænd, men jeg får mere kontrol. God længde. Lidt for defensivt. Jeg har givet mig selv et ret langt putt på det hul her. Ja, som sagt. Lidt defensivt. Jeg har efterladt mig selv med 20 meter ned ad bakke. Så her, fokus og hastighed, kan jeg få den inden for den her skraldespandslåge. Så er jeg rigtig tilfreds herfra. I to putt herfra, det er et godt putt. Svær er det ikke. Ja, så er det så hul 5. Et dejligt par 3 hul. Jeg har 170 meter til fladet, så det ser ud som om, at det er bare lige til. Problemet på det her hul, det er, at vi har altså en åge foran os, så min bold, den skal i hvert fald flyve 160 meter. For de fleste, også for lavhandicapperen, vil forslaget altså mange gange være, hvis der er vind, at man lægger sig kort af, og så spiller henover i anden slaget. Det er der, hvor chancen for par vil være størst for de fleste. Nu er jeg jo professionel og føler jo egentlig, at jeg har god selvtillid, så i dag der går vi altså efter pinden. Så jeg har valgt mit firehjern. Jeg har en lille bit smule modvind. Lad os se, om jeg ikke kan få den her bold over på green. På green her, ikke mod fladet, der står helt over i venstre side, men på green her, så er jeg rigtig godt tilfreds. Jeg ved hvad, lige venstre om pinden. Måske ikke det, jeg sigtede, men et rigtig godt resultat. Igen et forholdsvis kort birdie putt på hul 5. Bare på green, det er altså et rigtig godt resultat. Når I har ramt green, husk lige at rette nedslagsmærker op. Skulle der ske det, at I ser et nedslagsmærke, det ikke er jeres, så ret det op alligevel.
for at forsøge. En par på hul 5, det tager vi til hver en tid. Ja, så er vi kommet til hul 6. Et dogleg højre hul, et par 4 hul, 313 meter. Godt dogleg højre, den svinger ret så meget til højre den her. Hvis man skal forbi dogleggen, så skal man slå bolden 160 meter. Nu har jeg valgt min driver, der kan jeg heldigvis slå 160, måske også en lille smule mere. Så min tanke er, at jeg vil prøve at dreje bolden rundt, altså slice bolden rundt om den her dogleg til højre, så jeg giver mig selv et noget kortere anden slag. En god idé for de fleste vil altså være at sigte lidt mere mod venstre, så når det er, hvis vi kun kommer 150 meter ud, at vi stadigvæk har god plads til at komme rundt om dogleggen. Mange har det med at tage tigerline, altså lige op ad højre siden, så ligger man bag ved dogleggen, så skal man ikke komme videre, så må man tippe bolden ud til venstre. Sigt mere til venstre, hvis du tænker, at du ikke kan komme forbi dogleggen, så vi har et godt anslag frem mod green. Lad os prøve at se, om jeg ikke kan dreje bolden rundt. En god idé på det her hul, og det vil være for mit vedkommende, når jeg tager mit grip og tager et lidt sværere grip. Og der betyder det altså for mit vedkommende, at jeg vil dreje mine hænder en lille smule mere mod venstre, end jeg normalt gør. Ergo vil mit køllehoved, når jeg kommer ind til bolden, er lige smule mere åben, så slicer jeg på. Dejlig slice rundt om doglægen. Vi har vel omkring 100 meter ind igen. Ja, godt drej. Lige midt i fairway. Jeg har lagt mig selv med 90 meter til fladet. 90 meter. Fladet ligger lige foran mig. Der er grønt lys. Den her skal tæt på. Med 90 meter igen, der har jeg valgt min gap wedge. Jeg har en lille smule modvind. En lille smule modvind. Og det gør simpelthen, at det bliver nemt at få den her bold til at stoppe. Ikke et af mine bedre, men den er trods alt på green. Ja, endnu en lang pot for birdie. Trods alt på green. Den vil jeg gerne have slået tættere på fra 90 meter. Jeg skal se, om I ikke kan få lagt den tæt nok på, så vi får vores par. En meter kort af på 5 meter. Det er ikke godt nok. En lille smule hældning fra højre mod venstre. Så jeg liner igen min bold op, så jeg peger på højre side af hullet. Det er lidt ned ad bakke, så et stille og roligt pot, så skal den nok falde ind. Ja, så er vi kommet til hul 7. Et 350 meter par 4 hul. Jeg har fået god modvind nu. Driveren er kommet op. Det gør den altid på hul 7. Her har vi en af vores bredeste fairways, så der skal driveren afsted. Ja, helt lige hul. Lad os sigte en lille smule i venstre side af fairway. Jeg har en vind, der kommer en lille smule ind fra venstre. Så jeg sigter lidt mod venstre for at få vinden til at hjælpe mig. Nu må vi hellere prøve et offslag. Ja, 132 meter til hullet. Vi kommer godt ud i roffen. Oven i købet på et ret skråt leje. Min bold den kommer til at ligge noget over mine fødder.
når bolden ligger over mine fødder, og jeg har valgt et 9-jern, som jeg har her, så vil køllehovedet ofte komme lukket ind. Husk at have det med i dine tanker. Så sigt altid, når du står med bolden over fødderne, en lille smule til højre for hullet, så vi er sikre på, at vi har taget eller garderet for, at bolden godt kan finde på at dreje mod venstre. 132 er normalt ikke mit 9-jern, men sådan som den ligger nede i roffen, så får jeg ikke noget spin på, og ergo vil min bold flyve noget længere. Så jeg forventer også, når den lander, at den ikke tjekker op, at den triller noget mere. Derfor 9-jern. God linje, lige hen over green. Jeg tror godt, vi kan komme ind i det. Ja, det er altid dejligt at komme op og se, at ens bold alligevel blev på green. Det er en lille smule for langt, men jeg har vel 5 meter for birdie. Det er jo altid accepteret. Der er ikke meget hældning på den her, så den skal have chancen. Forsøg. Lad os komme videre til vores sjove hul 8. Så er vi kommet til hul 8. Et af vores mere spændende huller. Hul 8, det er et par 5 hul. Som I måske kan se, så står vi og venter en lille smule. Hul 8 kræver alligevel også en lidt større intro. Fordi det er et af vores svære huller. Vi kommer til midtvejs at have et blindslag. Vi skal hen over en skrænt, hvor vi ikke kan se noget. Vi kommer til at have et blindslag for os. Der er samtidig en masse hældning fra højre mod venstre. Og det gør så, at hvis vi prøver at slå vores bold op i højre side, så kommer vi til at have et enormt skråt leje, hvor vi både har bolden over vores fødder, men hvor vi også står op ad bakke samtidig. Det gør det umuligt at holde ens balance. Det gør det umuligt, eller i hvert fald stort set umuligt, og få et godt træf på bolden, og få bolden i den retning, vi gerne vil. Derfor er det en god idé her på hul 8, altid i udslaget, i anden slaget, at holde sig i venstre side af fairway. Mange gange, så triller bolden alligevel ned, men spil efter venstre siden af fairway her, sådan op, og der er det netop sådan, at der har vi kun op ad bakkeslaget. Stadigvæk svært, men vi har ikke det skrå slag, eller det skrå leje samtidig med, at vi står oppe i bakke. Det gør det noget nemmere at få vores bold afsted. Når det så er, at vi kommer op til vores anden eller tredje slag, for mit vedkommende er det anden slag, hvor jeg skal hen over den her skråning, så skal man slå venstre om det store træ ud over. En god idé vil være at prøve at lande den de her 50 meter fra green, som man slår ind derfra. Meget, meget smal green, man skal ind til. Det tager vi hen ad vejen, men her fra udslaget, hold jeres bold i venstre side af fairway. Det gør det nemmere at komme deroppe. Så er der kommet plads foran. Min tanke er, hvis man kan se det, så vil jeg sigte efter det lille træ op på skråningen. Altså træet i den store åbning. Det giver mig selv en lille smule margen til, at jeg kan tillade mig, at bolden den hopper godt til venstre, når den lander, hvilket den ofte gør. Og jeg har også givet mig selv lidt margen til, hvis jeg nu taber den lidt til højre, at jeg ikke slår den out of. Samtidig har jeg valgt min trebud. Hvis jeg slår min driver, jamen så vil buskaget i venstre være i spil for mig. Derfor har jeg valgt min trebud, så jeg er sikker på ikke at komme i problem. Et godt slag lige mod det lille træ, og ja, min bold hopper lidt til venstre, så jeg ligger lige i første klipning. Ja, så står vi ved anden slag. Jeg fik lagt den over venstre side af fairway. Et godt slag. Nu står jeg så med den her skrænt foran mig, hvor
jeg kunne godt, vi er 200 meter fra hullet, eller fra green, jeg kunne godt gå efter green. Jeg synes, der er meget skråt her. Det er en meget smal green med bunkers i både højre og venstre. Green har en lille smule buning derudaf, så den gør den altså utrolig smal. Derfor vælger jeg at spille kort af, cirka 50 meter fra, så kan jeg bedre kontrollere mit indspil. Det er ikke altid en god idé at komme så langt frem som muligt. Spil klogt, spil kort af green, så du har et bedre indspil til næste slag. Mit sigte her vil være lige på højre kant af busken, altså godt venstre om vores store slag, eller store træ, undskyld. De fleste prøver at lægge den op på plateauet op til højre her, og slå ud over den vej. Det er ikke den smarte måde at gøre det på. Spil venstre om, det er herfra, vi har det nemmeste slag ud mod green. Ja, det kan vi lige så godt tage med. Jeg ligger godt op ad bakke her. Ja, min venstre fod er meget over min højre. En god idé her, fordi det bliver svært for mig at komme over på mit venstre ben, når jeg svinger fremad. En god idé vil være at lægge bolden lidt længere tilbage i stansen, så vi får kontakt med den. Mange gange så vil man få kontakt med jorden inden, hvis bolden ligger midt i, eller måske endda en lille smule frem. Læg den tilbage i stansen, så har vi bedre kontrol over det. Ja, jeg vil tro, vi er 50 meter fra green. Ja, tredje slag her på hul 8. Vi er igen, selvom vi er kommet godt over skråningen, så er vi stadigvæk på et ret skråt leje her. Jeg har lagt mig 62 meter fra hullet. Hul 8 ligger meget bart, meget højt. Det højeste sted på Falster Golfklub. Vores green her, den er hårdere end de andre, eller i hvert fald ofte hårdere end de andre. Hvis I ved, den har tænkt sig at hoppe fremad, skal man lige have med i tankerne, at man skal lande bolden lidt kortere end det, man normalt vil gøre på mange af de andre huller, fordi den vil altså hoppe noget mere. 62 meter fra hullet, der er igen grønt lys. Lad os nu se, om jeg ikke kan gøre det lidt bedre end nogle af de andre huller. Ja, det ser godt ud herfra. Jeg kan ikke se, hvor den slutter. Jeg tror, der er en god birdie-chance. Ja, jeg har givet mig selv en 3 meter for birdie. Det er altid godt. Der er ikke særlig meget hældning i den her. 3 meter for hullet. Den her, den skal vi altså i. Vi læser den lige en gang til. Venstre hulkant. Venstre hul kan bare det heller ikke. Sådan så jeg det. Vi må videre til næste hul og se, om vi kan gøre det bedre. Så står vi så her på hul 9. Vi har lidt ventetid foran os, men så kan man jo altid stå og nyde udsigten over vores smukke klubhus. Det er så også sådan her på Falster Golfklub, at vi har 10 minutters pause mellem hul 9 og 10. Lidt så man kan komme nå at komme på toilettet for damernes vedkommende. Og så kan man altid gå ind og få lidt at drikke, eller en fransk hotdog, eller en banesandwich med ud til de sidste 9 huller. Det er smart, synes vi selv, at man lige får den der lille pause mellem hul 9 og 10. Selvfølgelig valgfrit, om man vil gå videre, men de fleste de vælger altså at gå ind hos Brini og få en fransk hotdog, eller et stykke chokolade. Som sagt, hul 9, et utroligt smukt hul, bunkers foran og til begge sider. Så selvom det er et kort hul, så er det altså et rigtig tricky hul. Vi står højt oppe, og vinden har enormt stor betydning for, hvad vi skal slå. Jeg har oplevet at slå sandjern på det her hul, men jeg har også oplevet i modvind at slå firejern. Så det er altså et spændende hul, og man skal ikke altid have sit plejerjern i hånden. Det er alt efter vinden, der afgør, hvad for en jern vi skal slå. I dag har de sat pinden helt op på plateauet op bagved. Det er ikke en pind, man slår efter, for går man lige over green, så kommer man altså ned ad en stejl skrænt. Så min tanke er, at jeg vil lande lige før plateauet, og så potte op til hullet.
gik efter planen. Jeg har efterladt mig ved omkring 10 meter til hul. Ja, det blev til en lille smule mere end 10 meter. Der er godt oppe bakke her, så mit fokus bliver at få den rigtige hastighed på, så vi kommer videre med en god par. Lad os da håbe, den går i, men fokus vil ligge på hastigheden. Jeg har legnet min bold op lige til venstre for hullet. Jeg satser på, den har tænkt sig at falde en lille smule mod højre. Ja, tæt på. Vi tager forhåbentlig en par. Lad os komme videre. Så står vi på hul 10. Vi har lige været inde og få en dejlig fransk hotdog. Så nu er vi klar til at spille de sidste 9 huller. Og vi kommer ud til et dejligt par 5-hul. Dejligt kort par 5-hul, efter min mening. Her har jeg muligheden for at nå den i 2. Og den chance skal selvfølgelig tages. Mit forslag til jer alle sammen, det er at slå lige ud i fairway. Lad være med at prøve at slå rundt om de træer, vi har foran, og slå lige ud, så får I også hjælp af bakken, som går nedad, så skal bolden nok hoppe godt fremad, så vi har et godt slag til anden slag. Det er det, jeg gør, og slår jeg lige nedad, jamen, så efterlader jeg selv med omkring 200 til green i hvert fald. En dejlig bred fairway, så her kan vi godt lukke en lille smule op. Når jeg siger det, så er det altså altid en god idé, selvom vi stiller os op til en god bred fairway. Hold jeres rytme, hold jeres sving, så vi har god balance, så vi rammer midt i slagfladen. Det er meget vigtigere, end at man begynder at sætte voldsom hastighed på. Det kan vi ikke styre. Hold jeres rytme, så slår vi længst. Lige igennem fairway, men jeg har vel 210 til green. Ja, jeg fik lagt for meget, meget igennem fairway, for meget til venstre, så jeg efterladt mig selv med omkring 235-40 meter til flade. Det er for stor en chance at tage, tænker jeg, da der er mange farer op omkring green. En green med skrænter til begge sider og en bunker lige foran. Så nu har jeg valgt at spille klogt. Nu lægger jeg mig op omkring 60 meter fra hullet. Hvis jeg lægger mig 60 meter fra hullet, så har jeg et slag, jeg er rigtig glad for at slå. Så giver jeg mig selv en større chance for at få til et mål, i forhold til hvis jeg giver efter. Det er i hvert fald det, jeg tænkte. Ja, vel cirka 60 meter til flad. Ja, jeg efterlod mig på fairway, men altså 77 meter på hullet. Jeg nåede ikke helt derop til, hvor jeg gerne vil. Men det er 77 meter. Det er cirka min 58 grader sandjern, jeg bruger der. Til et helt almindeligt sving, så plejer det at passe meget godt til, at jeg alligevel herfra kan give mig en god birdie chance. Cirka en halvanden meter fra hullet, lidt højere venstre, den skal vi nok få i. Ja, selvom jeg lagde op, så har jeg alligevel givet mig en god birdie chance. Et pot, der falder en god del mod venstre, så jeg har legnet op sådan, så jeg sigter lige uden for højre side af hullet. Når man kommer til det her hul, hvis det er muligt, så er det altid en god del at lægge sig kort i hullet, som har et oppebakke pot. Nu har jeg efterladt mig selv med en rimelig hældning på, men det skulle vi også kunne lade sig gøre. Dejligt med en birdie. Lige inden vi går over til et af de flotteste, men også klart sværeste huller vi har. Så er vi kommet til hul 11.
i min verden et af de sværeste par 4 huller i Danmark. Et dogleg højre hul med masser af problemer. Så her er det altså vigtigt, at man fra start af bestemmer sig for, vil vi satse og tage de konsekvenser, der kunne være, eller vil man spille klogt. For de fleste vil jeg altså foreslå, at man deler hullet op i 3 eller 4 slag, før man slår mod green. Og det er simpelthen, fordi der er vand over det hele. Der er masser, og den snæver ind sådan, så hullet bliver smallere og smallere. De fleste burde altså slå kort af vandet her i første slag. Nu igen, jamen jeg har selvtillid med mig, så jeg vil forsøge at gå over åen, så jeg har mulighed for at slå på i 2. Nu har jeg valgt min trebut, og det har jeg valgt, fordi slår jeg min trebut imod venstre side af hullet, som man gerne vil her, så kan jeg ikke nå problemerne. Derfor er trebut det rigtige valg for mit vedkommende. Det kunne være et andet valg for andre, men for mit vedkommende er det trebut. Et godt slag, der bliver langt ind igen. Jeg fik slået min bold i venstre side, som jeg gerne vil. Jeg får et svært slag. Det er dejligt at stå med sådan et hul som det her, hvor man også for mit vedkommende ryster en lille smule i bukserne. Der er spænding her. Ja, et fint udslag fra hul 11. Jeg har stadigvæk 185 meter til pinden med vand i højre og skov hele vejen rundt omkring green. Så igen, måske burde det kloge for mit vedkommende være at lægge kort af. Nu tager vi altså chancen. Jeg har taget min hybrid. Det her med at lægge sig i venstre side af green, er mest med tanke på for tiestedet, at jeg ikke kan nå skoven i venstre. Men det åbner altså også green op. Man får fornemmelse af, at green er større fra den her side, end hvis vi lægger os over i højre. Så hold jeg i venstre side på hul 11. Der er ikke særlig meget vind i dag, så jeg tror, jeg tager chancen, og lad os se, om jeg ikke kan få slået den ind midt på green. Pinden, som står i højre, lidt henne bag vandet, den har jeg ikke tænkt mig at slå efter. Jeg prøver at slå den ind midt i green, og så må vi tage pottet derfra. Lidt for langt, meget til venstre. Måske i hazarden. Lad os håbe, den er lige kort af, så jeg har et godt indspil over for venstre side af green. Ja, så står vi her ved tredje slaget. Og nej, det gør vi desværre ikke alligevel, for jeg røg altså ned i hazarden. Jeg tror, den lander herovre et eller andet sted og triller ned. Det er sådan, som vi ser det. Derfor har jeg droppet her. Ikke nærmere flade 2 køllængder ud, som man nu engang skal gøre, når det er rød vand. Jeg ser, om vi ikke kan få noget ud af hullet alligevel. Nu ligger jeg her jo desværre i 3, og skal slå mit 4. slag. Min tanke er, at jeg vil slå et chip, hvor jeg skal flyve bolden. Hvis jeg følger med her, så er min tanke, at jeg vil prøve at flyve bolden til et punkt, der ligger her, altså mit landingsområde. Vigtigt, når man chipper, at man arbejder efter at lande sin bold et sted, så har vi trukket målet meget tættere på os. Så er det jo vigtigt, at vi finder det rigtige jern. Hvilket jern vil få bolden til at trille resten af vejen hen mod hullet? Det mener jeg, at min pitch vil gøre, og det mener jeg ud fra den træning, jeg har lavet inden. Lander jeg min pitch her i mit landingsområde, så triller den resten af vejen hen til hullet. Lad os se, om jeg ikke kan udføre det, som jeg gerne vil. Jeg tager lige et par øvesving for at få fornemmelsen af, hvad for noget græs vi står i. Der er lidt meget græs herude. Det fungerer egentlig meget godt. Vi efterlader os selv med et pot på 1 meter for vores bogey. Det er tilfredsstillende. Ja, meterpottet, som jeg efterlod mig selv med. Igen, det er jo det, der er det vigtige i den her sport, at man koncentrerer sig uanset, hvor langt vi er fra hullet. Det her meterpot, det ved jeg i hvert fald for mange vedkommende, det er det, der giver naver. Så igen, brug meget tid op på potting green, inden I går ud på at træne de her små pots. Sådan så vi ikke får nogen problemer, når vi står herude med naver og så videre.
trænte, så er vi meget mere komfortable over de små pots også. Jeg har legnet min bold op lige på hullet. Jeg er sikker på, at der ikke er nogen hældning i det her pot. Lige midt i. Videre til 12. Så står vi så på 12. tee. Et kort lille par 3 hul. Jeg har 118 meter til flade. Så det føles som om, det er et forholdsvis nemt hul. Jeg har altså 2 hazarder i højre side. En bunker i venstre, så man skal stadig holde tungen lige i munden. En god tanke på hul 12, især når pinden står til højre, det er, at vi sigter en lille smule til venstre for fladet. Green hælder fra højre til venstre. Slår vi den til venstre for fladet, så giver vi os selv et oppebakke pot, hvor vi kan være aggressive, hvor chancen for at få den i hul er større, end hvis vi efterlod os selv med den ned og bakke pot. Ingen vind at tage hensyn til. Dejligt. Et lidt langt pot, men trods alt oppebakke. Ja, alligevel en god chance, en lille smule oppebakke, højre venstre pot, der er vel en 6-7 meter. Det har jeg givet mig selv her på de sidste par huller, og lad os nu se, om jeg ikke lige kan få en bold i for en gang skyld. Man skal i hvert fald tro på det. Lidt aggressivt, men ja, jeg har alligevel efterladt mig selv med lidt langt pot, så markerer bolden, og så bruger vi altså stregen igen. Jeg må helst hellere have en personlig samtale med greenkeeperen. Han har jo lavet det her hul skæv. Det er ikke tilfredsstillende. Jeg må ind på putting green igen og se, om jeg ikke lige kan koncentrere mig lidt bedre. Hul 13. Et af vores signaturhuller efter min mening. En meget smalt par 4 hul med nogle træer stående i højre side af vores fairway. Når man lige har lavet et træpot, som jeg jo lige har gjort, så kunne man godt gå hen på næste hul og tænke, og man kunne godt blive lidt sur på det. Men der er det altså vigtigt, at man holder sig til sin gameplan. Derfor har jeg valgt det jern, jeg nu engang havde tænkt mig, inden jeg gik ud på runden. Altså sådan, så jeg ikke ændrer på tingene, bare fordi jeg lige har lavet en lille fejl. Det er ofte det, at tingene de sker, når man begynder at vælge driver og træwood på så smalt et hul som det her. Her der er det altså et jern, der skal slås ud. Så må vi spille videre derfra. Det her med at begynde at spille aggressivt på sådan et hul, det er ikke ideen. Lad os se, om vi ikke kan få et 4-jern ud i banen. Midt i anlægget, så er træpottet fra hul 12 glemt. Ja, som sagt, så er firehjernet fra tistedet, vi slår lige ud midt i fairway. I det bredeste sted i fairway, det er altså der, hvor mit firehjern lander. Det, I skal tænke på, når I står på tistedet, det er, hvilket jern kølle for mig ud i det bredeste område. Det er det her, hvor vi har slået omkring 180-200 meter. Det behøver ikke være firehjern for alle. Det kunne godt være en trækøl eller en hybrid. Så det er altså det kloge at slå her, fordi det er her, vi har det bredeste område. Stadigvæk har jeg efterladt mig selv med 165 meter, en lille smule modvind fra venstre, og for mit vedkommende, jeg kan godt slå et 4-jern 180 meter, men her, fordi jeg gerne vil prøve at kontrollere bolden ind på green, altså slå en lille punch, så har jeg valgt mit 4-jern igen, og så prøver jeg bare at holde igen, ikke holde igen ved ikke at svinge igennem, men lad være med at tyre til bolden, det er der ikke nogen grund til. Thank you.
ja, svært at se, hvor pinden står, men bolden er slået lige op midt i green. Der har vi en god chance for i hvert fald vores par, som er flot her på 13. Ja, midt på green her på 13. Stadigvæk 10 meter til hullet. Men man tager altså altid midt på green på 13 i 2 eller 3 for de fleste golfspillere. Så har man altså gjort det rigtig godt på det her meget smalle hul. Lad os nu se, om vi ikke kan holde 10 meter. Det sker altså ikke så tit, men det er så dejligt, når det sker. Lige ved siden af hullet. Tap ind for par. Hul 14. Et lille smule dogleg højre hul. I dag der står pinden over i højre side. Så tanken, det vil den altid være på det her hul. Tanken er, hold jer op af venstre side. Så giver det jer en bedre indgang mod green. Så her der er det altså venstre side. Man kunne godt argumentere mod igen at slå 200 meter ud her, så vi undgår problemerne. Det der så er igen, det er, kommer jeg til at slå i skoven i venstre, altså i træerne i venstre, så er der altså meget frit derinde. Det giver mig stadigvæk muligheden for at komme videre med spillet fra venstre side. Jeg synes, det er en god idé at prøve, og nogle gange skal vi jo tage chancer. Det er sjovt at tage chancer. Her der koster det mig ikke så meget, hvis jeg kommer til at slå bolden skævt. Men jeg tager min driver, fordi nu skal vi altså til at have gang i birdies igen. Og på hul 14, der kunne driver godt være brugbar. I venstre side var det altså ikke bolden, den røg til højre. Jeg tror, vi kan finde den, og jeg tror faktisk også, jeg har et slag ind mod green. Det gik ikke efter planen. Jeg tog min driver og satsede. Lad os håbe, at jeg har været heldig, så vi stadigvæk har muligheden for at slå efter pinden. Ja, hele følge de tossede. Jeg landede en lille smule ude i højre side af fairway. Lige forbi vores store træ. Det er dejligt, at komme forbi det, for nu har jeg et frit sving ind mod green. 106 meter. Lige foran mig har jeg et træ, men i og med, at jeg har 106 meter og skal slå en wedge, jamen så kommer jeg nemt hen over det her træ. Det er ikke i hvert fald i mine tanker med i spillet. Nogle gange, så skal jeg altså lige kigge på, hvordan ligger min bold. Jeg har kontrolleret, jeg kan nemt komme ind under min bold, ind bag ved min bold, så jeg kan få den her højde på. Kunne jeg ikke det, lå den nede i roffen, så det virkede tungt. Da havde jeg spillet den ud, og så spillet den ind. Nu tager vi igen chancen her. Lige her, der er det altså vigtigt lige at tage et øvesving eller to. Og lige at mærke efter, hvordan græsset er. Ingen problemer. Op midt på green. Nu står jeg herovre på den anden side af hullet. Jeg har givet mig selv et 4-5 meter pot fra birdie. Jeg har stillet mig herover, fordi jeg kunne godt tænke mig at læse den herfra. Ofte så er det altså sådan, at vi ser jo professionelle i fjernsynet læse fra alle mulige sider. Det er en tidsrøver, når vi går herude. Altså også amatører, eller i hvert fald for mange vedkommende. Jeg kunne bare ikke rigtig læse det fra den anden side. Jeg synes ikke rigtig, at jeg kunne se den hældning. Så er det altså en god idé lige at gå på den anden side, så vi er sikre på, hvor vi gerne vil sætte den her pot. Det ser ens ud fra begge sider. Den her bold har jeg tænkt mig at sætte i fra boldens side, højre side af hullet, så skal den nok gå i. Nu er det birdie time. Bolden er linet rigtigt op. Det var altså på tide. Endnu en birdie. Det er altid dejligt. Solen skinner. Alt er lækkert her på Falster Golfklub. Hul 15.
et forholdsvis kort par 4-hul doglæg 90 grader til venstre. Jeg har lige lavet en birdie. Jeg er en lille smule op at køre, som I muligvis kunne høre, da jeg holdede potte. Så igen her, der er det altså vigtigt, at man holder sig til den gameplan, man har lavet, inden man går ud. Og det er altså smartest her at holde mig, altså slå lige ud i doglæggen, og så derfra slå op mod green. Jeg kunne godt igen, netop fordi jeg er lidt kodet lige nu, jeg har lige lavet en birdie, så kunne jeg godt have fundet på at slå igennem hen over træerne, så jeg efterlod mig selv med et kortere indspil. Men der er for mange chancer i det, og derfor så spiller vi altså et jern, for mit vedkommende et 5-jern ud i doglæggen, og så har jeg vel et 7-jern op mod green. Lige ude i doglæggen. En lille draw rundt om træerne rent faktisk, men det bliver rigtig godt. Yes. På fairway, lige ude i doglæggen. Jeg har efterladt mig selv med 135 meter. Jeg har en efterhånden god medvind, så jeg har valgt mit 9-jern. Og med 9-jernet, der tænker jeg på den her afstand, der skal altså gås efter pinden. Faren på det her hul er bunkeren kort i venstre. Så for de fleste, og også ofte for mit vedkommende, så er det altså den, vi skal prøve at undgå. En god ting er at tænke på højre side, midt green, højre side af green. Det er det kloge sted at slå. Igen, vi skal altså til at have nogle birdies, så lad os prøve at se, om vi ikke kan slå efter pinden med det her 9'er. En lille smule kort, højre side af green. Min caddy havde sagt, at der var meget medvind, så vi må lige snakke med ham, når vi slukker for videoen. Ja, et 9'eren for 135 burde lægge sig tættere på en 20 meter fra hullet, som jeg ligger nu. Jeg er på green, jeg er ude af problemer med bunker og så videre. Så vi har accepteret det, og nu er vi videre, sådan, så vi kan koncentrere os om det slag, vi står overfor. 20 meter til hullet, jamen, så er fokus altså på hastigheden. Kan jeg få den her så tæt på, så jeg får den i næste gang? Så er jeg godt tilfreds. Ja, det var læst forkert. Det må igen være caddy-fejl. Jeg tager snakken med ham på vej til næste tee. Lad mig lige se, om jeg ikke kan gå hen alligevel og få den her pot i til to pot og en par. Ja, det var altså et lidt skævt første pot, men jeg har stadigvæk efterladt mig selv med lige over en meter for par. Og jeg har læst den her til at være fuldstændig lige. Der er ikke nogen hældning på den her, så lad os se, om jeg ikke kan få min par alligevel. En dejlig par, og det er altid rart med tilskuer. Ja. Så er vi kommet til hul 16, og det glæder man sig altid til. Banens signaturhul, par 5-hul, langt par 5-hul, banens længste, og smalt hul. Jeg ved, jeg ikke kan nå den her i to, som jeg kan med nogle af vores andre par 5-huller. Derfor har jeg igen valgt min 3-wood, og det har jeg, fordi slår jeg min 3-wood ud herfra, så lander jeg igen ude i det bredeste område. Det er det, jeg rigtig gerne vil her. Så jeg giver mig selv et margen både til højre og venstre. Derfra, jamen, så har jeg til mit andet slag en 150 meter op kort af en å, og det er det, der er målsætningen. Lige op midt i det bredeste område. Dejligt. Så fik jeg lagt mig godt ud her på hul 16. Der er for langt til green herfra, så derfor så bliver det her et lag op. Man kan måske ane
i hvert fald green bunkeren op under træet til venstre. Der er alt for langt. Så tanken er, i og med vores green ligger lidt inde til venstre, så er tanken, at jeg vil lægge op 150 meter herfra. Det giver mig omkring 100 meter til green. Men i højre side, så jeg undgår, at jeg skal til at lege med de træer, der står over i venstre side. Det gør man tit her på hul 16. Prøv at holde jer i højre side af fairway. Det giver bedst mulighed for at slå mod green i tredje eller fjerde slag, alt efter hvem man er. Det er vigtigt her på hul 16 også at gå og nyde det. Det er i min verden et af de flotteste huller, vi har her i Danmark. Det er utrolig krævende at gå her og spille på det her hul. Men man skal huske at nyde det, for det er virkelig smukt. Lad os komme tilbage til golfen og lige koncentrere os om at slå det rigtige slag. En lille medvind, så det er 7 jern, jeg har valgt. Jeg kan ikke se, om den kom lige ud af fairway, men i hvert fald op i højre siden. Fik lagt mig op i højre side, en lille smule ude i roppen, men min bold den ligger altså godt, så jeg har ikke nogen tanker om, at jeg ikke kan få ren kontakt. Jeg har valgt et 8-jern, 144 meter til hullet. Der er lidt medvind, så jeg er ret sikker på, at det er det rigtige jern. Problemerne på det her hul ligger kort i højre, det er der, vi har bunkeren. Pinden den er altså gemt godt op i green her, altså langt væk fra bunkeren, så jeg tror ikke, den er noget problem. Men ellers så er det altså en af venstre side, man skal på den her. Ja, herfra ser det ud som en god birdie-mulighed. Det er dejligt på hul 16. Ja, en dejlig birdie-chance her på hul 16. 2 meter pot. Jeg er blevet enig med min caddy om, at den her den skal altså sættes i højre side af hullet. Der er en lille smule fat mod venstre. Når jeg nu hele tiden taler om min caddy, så er det altså mig selv. Det er altid rart at have en og give skylden. Og det må altid være caddyens skyld, hvis det nu ikke lykkes. Hul 17 på Falster Golf Club. Nu bevæger vi os en lille smule ud af skoven. Herinde på Tislaget, der står vi dejligt inde i skoven, men der bliver lidt mere plads, når vi kommer ud på den anden side af åen. Og der er en å, ja. Og for de fleste golfspillere, så skal man overveje at slå kort af åen, så man giver sig selv et andet slag ind mod green på omkring 150 meter. Nu vælger jeg altså at gå over med min driver. Det lykkes meget ofte, og derfor er det en god chance at tage. Så giver jeg mig selv en 50 meter, 60 meter ind til green og en god birdie chance. Derfor så vælger jeg altså min driver her. Okay, 60 meter til green vil jeg tro, en lille smule ude i rum. Ja. Som sagt, cirka 60 meter til hullet. Jeg har 66 meter til flade herfra. Efterladt mig selv lige kort af bunkeren her, og grønt lys til at gå efter pind. Det der er, det er, at jeg har lagt mig en lille smule i roffen, og en bold, der ligger lidt ulden, den ligger sådan lidt gemt inde i græsset. Og her der er det altså vigtigt, at vi lige får taget de her øvesving, så vi mærker, at køllen får lov til at komme ned og slå smut på jorden, så vi også får den her gode kontakt. Fordi for sådan en leje som det her, der kan ske mange ting. Men koncentrerer jeg om at få god kontakt med jorden, altså få køllen til at slå smut hernede, så har vi større chance for, at den får god kontakt. Thank you.
fjerner lige kort af pinden, stopper forholdsvis hurtigt op. Men jeg har efterladt mig selv med et oppebakke pot på en 5-6 meter. Ja, jeg har efterladt mig selv med et oppebakke pot på 5 meter. Lige oppe af bakke. Så her der skal den altså have chancen. Kort af hullet her, der er det i hvert fald 5 armbånd, ikke? Ingen armbåndinger. Endnu en birdie. Står vi på hul 18. Nu er der ikke langt til øllene. Men vi skal lige have overstået det her hul. På den gode måde. Fordi det er et dejligt par 4 hul. Dogleg venstre. Ret skarpt dogleg venstre. Men der ligger bunker i venstre side af fairway. Så dem vil vi også gerne undgå. Jeg har valgt min trebud, så jeg bare slår den lige ud i dogleggen. Havde jeg taget min driver, som mange gør, så havde det altså for mit vedkommende i dag med en lille smule medvind fra højre. Så havde jeg slået igennem fairway, og så havde jeg haft et besværlighed med at nå green i 2. Tager jeg min trebud, så er jeg sikker på, at jeg ikke kan gå igennem fairway lige frem. Lige frem af fairway. Dejligt hop til venstre. Så den røg endnu længere, end vi havde håbet på. Ja, som sagt, oppe i doglæggen. Dejligt hop til venstre. Så jeg efterladte mig selv med omkring 140 meter til fladet. Det man skal have i mente, det er, at vi er kommet ud i det åbne. Det vil sige, at der er noget hårdere før green og så videre, så det vil sige, at bolden hopper noget mere. Vælg altid et jern mindre, end du vil gøre. For bolden hopper meget her, så har vi den rigtige længde. Der er bunker i højre, der er bunker i venstre, men der er en god indgang til green. Der er forholdsvis meget plads. Pinden er stille lige midt i green i dag, så vi går efter pinden med det 8-jern, jeg nu engang har valgt. Lille smule over at flirte med bunkeren. Vi ligger på green og efterlader os selv med en 10 meter fra birdie. Ja, 10 meter til hullet. En lille smule hældning fra højre mod venstre. Det har jeg allerede lignet op med min streg. Så nu er det bare at koncentrere sig om hastigheden. For 10 meter er vi igen godt tilfredse, hvis vi får et 2-pot. Så det er hastigheden, der er i højsædet her for mit vedkommende. Lidt for hårdt slået. Jeg havde slået lidt blødere til den, tror jeg faktisk, når jeg havde chancen for at gå i, så havde den også held noget mere. Ja, held er der vist ikke noget, der hedder. Min bold, hvis jeg havde slået blødere til den i det første pot, den var faldet noget mere ind mod hullet. Så tror jeg på, der havde været chance for at gå i det. Nu røg jeg slået lidt for hårdt til den, røg lige igennem breaken, og nu har jeg efterladt mig selv med et meter pot. Jeg har læst den, og det ser ikke ud, som om der er noget heldning på det her pot. Så den skal bare lines op lige i hullet, og så skal vi ind og have øl bagefter. Dejlig pot som afslutning. Tak for det.